Hi, welcome to Storytime. Jeg skal snakke mer om gød, der var død. Som jeg ligesom godt ved, døde gøden. Men så kom deres forældre. Og gøden. Og deres forældre. Gødmor, gødfar. De var rigtig ked af det. Så derfor kom storebroren, og så sagde til storegød og fargød. For det var kun den mindste gød, der blev kørt over. Så kunne de også prøve at gå over vejen. De blev heldigvis ikke kørt over. De skulle bruge gavn gøden. Der skete noget mærkeligt. Der kom en storm. Gødebror døde af den. Imens den ene var i live. Og tænkte, what? Så det var også meget sørgeligt, men sådan er det nogle gange. Tak for historietimen.